En stjerne bliver alt for varm. Det sker, når en stjerne har opbygget en kerne af jern, så kan den ikke længere få energi. Så løber den tør for energikilder, og få sekunder efter falder stjernen sammen. For en stor stjerne stiger temperaturen herved til flere milliarder grader, og i samme øjeblik sker en stor eksplosion. Eksplosionen kan se sådan her ud. Stjerner dannes af enorme gasskyer, der trækker sammen af tyngdekraften. Efterhånden som gasskyen bliver tættere og tættere, stiger temperaturen og trykket inde i den. Og til sidst er der flere milliarder grader varmt. Varmt nok til, at atomkernen kan fusionere. Fusionere, det vil sige, at små dele kan blive til større dele. I stjernens indre bliver 4 brintkerner omdannet til en heliumkerne, og den pres frigør en lille smule energi. Energien fra en fusionproces er lille, men der er milliarder af atomkerner, der smelter sammen, og det frigør til sammen en enorm mængde energi. Energien bevæger sig fra stjernens centrum og udad, og det pres, det skaber, er nok til at standse gasskyens sammentrækning, og på den måde bliver en stjerne født. Vi har fundet den største supernova indtil nu. Den blev fundet, da en stjerne, der var 150 gange større end solen, sprang. Det skete i september i år. De har kaldt denne stjerne for kongen af stjernerne. Den ser sådan her ud. De stjerner, vi kan se på himlen, er varme gaskugler af samme type som solen. Det, der skyldes, at de ikke lyser lige meget, er, at de ikke er lige langt væk, og at deres lysstyrke er forskelligt. Faktisk, dem vi kan se med vores øjne lyser mere end solen. For eksempel, Deneb og Rigel lyser mere end 10.000 gange stærkere end solen. Stjerner er ikke jævnført i universet, men ses oftest flere sammen. Det kaldes dobbeltstjerner, altså 2 stjerner, der kredser rundt om hinanden. I en kikkert ligner dobbeltstjerner tætliggende stjerner, på grund af, at deres lys ligner, at det smelter sammen. I sådan et tilfælde er man nødt til at undersøge stjernens lys. Og så finder man ud af, at det faktisk er 2 stjerner, der er tale om, altså en dobbeltstjerne. Her er et billede af Deneb. Her er et billede af Rigel. Her er et billede af Albireo. Og her er et billede af Mizar. Der er ca. 200 milliarder stjerner op i universet, men vi kan cirka kun se 1000 af dem. Men på klare aftennætter kan vi se en stribe af stjerner på grund af Mælkevejen, og på grund af, at vi er imellem centrum og kanten af Mælkevejen. Her kommer der et billede.